Hej, jeg hedder Svend Brinkmann. Jeg er professor i psykologi på Aalborg Universitet. Jeg skal deltage i en hypothetical debat på Aarhus Teater den 21. maj sammen med nogle andre. Og der skal vi svare på og diskutere om fællesskabet er fortid. Og det mener jeg ikke, det er. Jeg mener ikke, det kan blive fortid, lige så længe der vil være mennesker, der vil der være fællesskaber, fordi vi som mennesker er fuldstændig afhængige af at blive til nogen i fællesskaber. Det jeg gerne vil spørge de andre om og diskutere, det er, hvordan vi kan opbygge den idé hos os alle sammen, at vi er fuldstændig afhængige af fællesskaber, så det ikke bliver noget udefra kommende, vi skal beskytte os mod, men det bliver noget, som vi ser som væsentligt i vores liv. Og jeg glæder mig til at diskutere det. Vi ses forhåbentlig den 21. maj på Aarhus Teater. Hej hej.